Anemone, hun er meget skør. Og jeg tror, at hun har ikke fået så meget ansvar. Hun tager rigtig meget ansvar for hendes venner og sådan prøver at passe på alle. Jeg synes godt, at hun er ked af det, men jeg tror ikke altid, at hun ved, at hun er mega ked af det. Fordi så skynder hun sig at passe. Nå, så har Tio et problem, eller så har Marta et problem. Jeg tror, at Anemone er en af de sådan eneste karakterer, som på den måde man ikke kommer ind på sådan helt. Altså sådan, vi ser lidt den samme side af Anemone gennem hele tiden på et eller andet punkt. Anemone, hun er... Ja, hvordan er hun? Hun er lidt vild måske. Hun er kreativ og... Jamen, Anemone, hun er virkelig stærk i sin karakter. Og hun fremstår meget som en, der... Fordi hun er så gode venner med folk, så er hun også sådan en, der tager folk ind og... Hun lader folk komme ind, men jeg tror, at hun har på en eller anden måde også lidt en mur og en facade omkring sig. Hun er gruppens mor. Hun er meget sådan en, der tager hånd om andres følelser og sørger for, at andre har det godt. Og måske ikke lige så meget tager hånd om sin egne. Og måske har svært ved at bede om hjælp på samme måde, som de andre har. Fordi hun er vant til at være den, der skal give hjælp. Synes det er sjovt at eksperimentere lidt med kunst og grænser og sender lidt nøgenbilleder og sådan godt lide at teste vandene lidt. Altså hun er virkelig sjov og hun fylder meget i et rum, hvilket er virkelig fedt for gruppen, at hun virkelig er der. Man kommer aldrig sådan rigtig helt tæt på hende, som man måske gør mere med nogle af de andre karakterer. Og det var også spændende at se, hvor det kunne føre hen. Vi får ikke så meget at vide om hende, udover at hun ligesom er sådan meget kreativ og sådan meget sådan stærk pige. Men sådan, vi får ikke på den måde noget at vide sådan personligt om hende, andet end hendes mor og sådan nogle ting. Og så er hun bare lidt skør, meget virker meget selvsikker og stærk og højt åbne. Og hun har jo klart modergen, som bliver tydeligt, når hun... passer på Anna, og det kunne måske være, fordi hun har problemer med sin egen mor, eller noget i den stil. Ja, så hun har mere en facade, som er enormt stærk, men det gør også, at når der for eksempel hun får delt et nøgenbillede, sådan, vi når aldrig rigtig at se hende være sådan rigtig ked af det. I hvert fald ikke mere end en lille smule overfladisk. Hun er meget sej, hun er meget sådan en powerfigur, tror jeg. Hun vil også gerne fremstå stærk, også når hun måske ikke er det altid. Og så tror jeg også, at hun virker rigtig sød over for nye mennesker, over for sådan, altså hun er jo blevet venner med Palma og Johan. Jeg tror bare ikke, at de sådan kender Anemone, eller Anemone har ikke det samme, føler ikke det samme ansvar over for dem, tror jeg, fordi hun ikke har kendt dem i lige så lang tid.